Nej, der er ham Vigman, det er han ikke bare lækker. Jo, han er mega lækker. Nej, det går helt ind i ham. Men vi skal længere ind, siger han. Det er helt ind i siden. I Ansons sind, ikke? Det er jo videoklippet. Ja. Nå. Ja, det var Jeg synes helt tosset med onkel Nella, hva'? Du er så voldsomt, at du er lige rovdyr. Tosset med dig, onkel Nella. Ja. Det er simpelthen en rovdyr. Ja. Rigtig farligt. Så rigtig farligt. Det synes jeg lige slaske ørerne. Det er nok, den kan også dufte jo. Ja. Shampoo og alt Ja, muligt. nu får du badenæs. Ja, det er nu. Det er bestemt andet bad. Men det er ikke lige så fresh. Nej. Nej, det er det bare. Men jeg kan Det virkelig mærke, klister. det hænger bare ned. Der er i slimet slime. Du er en slimebombe, er du? Det er det altså. Nej, jeg tror, du skal jeg også have en gang 40 eller 60 grader i morgen. Det skal du da have. Det tror jeg, det skulle have, faktisk. Ja. Så? Så skal lige tager vi lige en sur med. Bare min briller ikke på det. Så må forsikringen, det er som om det er en dyreforsikring. Ja, det må den. Det er så voldsomt. Det er så helt både vælter. Ja. Ja, så fik den også varme, når du gjorde den her. Det fik den varme, ikke?